Anders FC TV quizzen. Er ikke på morgen? Nej, det er ikke på morgen. Det er quizzen, ikke? Jeg sidder her med Erik Maxen og Mads Asen. Stor quizmester, klubmester i Randers FC Regi med henblik på quiz. Quiz maestro. Ja, quiz maestro. Og vi prøver at byde ind her. Og det er simple spørgsmål. Hvad ved I om Andorra? Ingen problem. Og vi lægger lynhurtigt ud og spørger, hvor mange mennesker bor der cirka i Andorra? 60.000, 80.000 eller 100.000? Hvad siger Erik? Der bor cirka 60.000. Wow. Og hvad siger Mads? Jeg ved, det er cirka 80. Og jeg må så sige, der er 80.000, så 1-0 til Mads. Hvordan vidste du det? Det er jo geografi. Det er jo noget, vi lærer i skolen. Okay, der er du lidt bagefter, ikke? Det vil jeg sige. Vi prøver så spørgsmål 2. Hvor mange procent af bruttonationalproduktet består turisme af i Andorra? 60%, 70% eller 80%? Det er jo lige til højre ben. Ja, og det mener jeg helt klart, det er 60. Og hvad siger jeg ikke? Nej, der er uden 80. Så vil jeg sige, der står 1-1. Det er nemlig 80% af BNP. Det ændrer sig siden, jeg gik i skole. Ja. Hvilket kreatur er det foretrukne i Andorra? Ko, hest eller får? Den er fornemt. Ja, den er simpelthen fornemt. Det er hest. Det har altid været en ko. Det er så et får. Ej, det er stadigvæk 1-1. Har de får, der er noget? Ja. Okay. Hvad hedder bjergkæden, som Andorra ligger i? Pyrenæerne, Alperne eller Apenninerne? Pyrenæerne. Det er forkert i hvert fald, tror jeg. Jeg tror, det er det sidste. Apenninerne, jeg mener, de andre ligger nogle andre steder. Og det er Pyrenæerne. 2-1 til Mads Asen. Ja. Mont Ventoux. Men vi har et femte spørgsmål, og vi skal næsten... Ja, for ligesom at se, at han kan udligne, ikke? Ja. Hvilke tre farver er primære farverne i det andorranske flag? Grøn, rød og hvid, blå, gul og rød, eller sort, grøn og hvid? Det er blå, gul og rød. Det er rigtigt. Det er fuldstændig korrekt. Men det er fuldstændig korrekt. Skal vi sige, at det bliver 2-2 så? Har du ikke et sjette spørgsmål til lige... Hvem der kommer tættest på? Ja. Skal vi prøve det? Ja. FIFA har en rangliste. Mit spørgsmål er over under. Og jeg skal have videre, ja. Hvad nummer ligger Andorra på FIFAs rangliste? Ja, jeg har delt den i 150, så må jeg få over eller under. Hvad siger Asen? Ja. Ja. FIFA. Jeg siger sko. 142. Erik Maxen. 3-2. 204, er det rigtigt? 204. Er det så dårligt, hva'? Det er meget vildt.